Velkommen tilbage til endnu en udgave af Smagsprøver fra Apostlenes Gerninger. Jeg er Dr. Poul Petersen, og i dag skal vi se på nogle glimt fra det 15. kapitel i Apostlenes Gerninger. Det er det kapitel, som beskriver apostelmødet. Det store apostelmøde i Jerusalem, den første store prøve for den nye organisation, som blev til den kristne kirke. Kapitlet har meget diskussion. Men lad mig begynde med glæde. I de første fem vers har vi ligesom indledningen. Og disse fem vers er beskrevet som en kiasme. Det vil sige ligesom det græske bogstav, en litterær form, hvor man har et centrum af særlig betydning. Allerførst fortælles der, at der er nogle mennesker, som ønsker, at de hedningekristne skal omskæres, for at de kan blive frelst. Så bliver Paulus og Barnabas sendt fra Antiochia til Jerusalem. På deres rejse fortæller de om deres missionserfaringer i de menigheder, som de passerer, og der fortælles der, at menighederne, de troende der, bliver fyldt af glæde, når de hører disse beretninger. Så ankommer de til Jerusalem, hvorefter vi igen hører om farisæiske kristne, altså kristne, som tilhørte det farisæiske parti, og som mener, at omskærelse er nødvendig, og dermed overholdelse af alle Moselovens forskrifter, ceremonier osv. Når man ser på disse fem vers, så har man altså kiasmen. Først har vi dette krav om omskærelse, og det kommer så til slut. Så rejser Barnabas og Paulus til Jerusalem, og vi får, når vi ser det bagfra, at vide, at de er ankommet, og i midten har vi deres missionsberetninger, og den glæde, som opstår hos de kristne, som hører om det. Og glæden dukker op også efter selve debatten og selve diskussionen og det, der blev vedtaget. Når vi kommer til vers 30, bliver vi fortalt, de blev så sendt afsted. De kom tilbage til Antiochia, hvor de samlede hele menigheden og overrakte brevet. Altså det brev, hvor i der man gengav, hvad der var blevet vedtaget i Jerusalem. Da de havde læst, det står der i vers 31, blev der glæde over denne formaning. Så kapitlet fortæller også, som så meget Lukas gengiver, om glæde. Hvad skete der så? Slutresultatet er udtrykt tydeligt nok i vers 22 og i vers 29, 28 og 29. Så besluttede apostlerne og de ældste sig og så videre. I vers 29 er det sagt, for Helligånden og vi har besluttet. Hvad menes der egentlig med det? Hvordan beslutter Helligånden? Betyder det, at fordi vi er trods alt ledere, der er samlet, fordi vi har besluttet, er det dermed automatisk Helligånden? Hvis det var tilfældet, betyder det jo, at kirkens ledere ikke kunne tage fejl. Og det er der selvfølgelig nogen, der gerne vil hævde, men det er ikke det, der menes. Når der henvises her til Helligånden, skyldes det noget ganske bestemt. På mødet har Peter fortalt, hvad der skete, da Cornelius og andre hedninger i hans husstand blev døbt. Det var en beretning, vi finder i kapitel 10. Den er gentaget, fortalt igen af Peter i kapitel 11, og rækkefølgen var her betydningsfuld. Helligånden blev udgydt over Cornelius, før han blev døbt. Og da det skete, gik det op for Peter og de jødiske mænd, de seks mænd, der fulgte ham, og som var vidner til hændelserne, gik det op for dem, at Helligånden dermed havde fortalt dem, Cornelius og andre hedninger kan uden at være omskåret blive optaget i den kristne forsamling blandt Guds folk, den troende menighed. Når Peter derfor genfortæller den beretning ved apostelmødet, er det for at understrege, at Helligånden har allerede sagt, hvad Helligånden mener. Så vi må hellere være enige. Udtrykket Helligånden og vi fortæller. Helligånden har talt, og vi har nu forstået, hvad Helligånden siger, og vi er enige med Helligånden. Det er også understreget af det faktum, at Jakob har citeret skriften Amos på for at bekræfte, ikke alene at erfaringen i missionen viser os, hvad Gud vil, men det er bekræftet af skriften, som jo også er inspireret af Helligånden.
Citatet fra skriften er fra Amos' bog, og når man læser det i Apostlenes Gerninger, så kan man sammenligne med den tekst, vi har i det gamle testamente, oversat fra Masoreternes hebraiske tekst, og så er der nogle få forskelle. Dette er en af de eksempler, hvor Septuaginta, det vil sige den gamle græske oversættelse af den hebraiske bibel, tænkeligt er tættere på det originale, end det vi i dag har i Masoreternes tekst. Forskellene er ikke i første omgang så mange, men det giver en helt anden oversættelse. Når Jakob, Jesu bror, ikke disciplen Jakob, apostlen Jakob, han var blevet henrettet, når han citerer, så citerer han her fra Amos' bog og siger følgende: sådan at de øvrige mennesker, her tænkes der på hedninger, kan søge Gud. Forskellen i oversættelsen her skyldes nogle få detaljer. Den tekst, som Jakob bruger, læser Adam i stedet for Edom, altså Adam som navn for menneskeheden, menneskene, i stedet for den geografiske lokalitet Edom. Det drejer sig om vokaler. Det gamle testamentets hebraiske er jo udelukkende skrevet med konsonanter. Og så siger han søge i stedet for det gamle testamentets eller den masoretiske tekst bo i eller tag i eget. Forskellen her er udelukkende forskellen mellem det hebraiske bogstav dalet og det hebraiske bogstav yar, eller jot. De to ligner hinanden. Søge kommer fra det hebraiske ord darash, hvorimod tag i ejendom, bo, kommer fra ordet yarash. Det er en lille forskel, som en afskriver let kunne komme til at tage fejl af, og den version, vi har her i Apostlenes Gerninger, kan altså tænkeligt være den originale. Hvad går så dekretet ud på? Det er en udbredt misforståelse, at dekretet først og fremmest har med etiske forskrifter at gøre. Dekretet lyder sådan, vi læser i vers 29, at I skal holde jer fra kød, der ofres til afguder, fra blod og fra kød af kvalte dyr og fra utugt. Senere tekster og manuskripter misforstået og lave meget dette om til decideret normale moralske forskrifter. Men når der siges utugt her, er det næppe tanken, at man har et spørgsmål om det. Det var nok allerede taget for givet. Det er klart, at mennesker, der levede i deciderede utugt og var meget umoralske, var ikke accepteret. Så spørgsmålet er ikke almindelige moralske forskrifter. Der er ikke sat spørgsmålstegn ved, om de der kristne fra hedens baggrund skal holde de 10 bud for eksempel. Nej, det er praktiske råd med henblik på, hvordan skal jødekristne og hedningekristne leve sammen. Og disse fire råd, de er hentet fra Levitikus eller 3. Mosebog 17 og 18, hvor man i det gamle testamente gav nogle råd om, hvordan hedninger kunne leve i det jødiske samfund på en måde, så de kunne blive godkendt, skal vi sige, i samfundet. Altså det er spørgsmål om, hvordan man lever sammen. På Jesu tid, på apostlens tid, var sådanne regler blevet praktiseret, så det var let for Jakob og for apostelmødet at henvise til den. Utugt har derfor sandsynligvis først og fremmest at gøre med ægteskab inden for visse rammer. Kan man gifte sig med sin fætter eller kusine? Skal det være tredje eller fjerde led? Og man har her søgt at finde de praktiske regler, som svarede til, hvad man kunne acceptere i datidens også jødiske samfund. Og de andre regler har at gøre med afgudsdyrkelsen. Ikke at man siger til de hedninger, nu skal I til at holde jer for afgudsdyrkelse. Det må man tage for givet, de allerede har gjort. Men hvordan skulle man forholde sig til det praktiske i dagliglivet, hvor mange ting var offret til afguder, og afgudsdyrkelse ligesom gennemsyrede alle de aktiviteter, man havde, hvad enten man havde det ene eller andet erhverv. Det er de praktiske råd, som aposteldekretet tager stilling til. De store moralske principper, som udtrykt i de 10 bud, står naturligvis stadigvæk fast.
Kapitlet, og det bliver den sidste smagsprøve fra dette kapitel, kapitlet begynder med uenighed. Så bliver der enighed. Desværre slutter det med uenighed igen. For efter at Barnabas og Paulus, hvis missionsvirksomhed i en vis forstand er blevet godkendt af mødet i Jerusalem, da de kommer tilbage til Antiokia og skal ud på næste missionseventyr, så opstår der uenighed mellem dem. Det er naturligvis lidt paradoksalt, at de, som kæmpede for enighed i kirken og lykkedes med det, selv indbyrdes, kom op og toppes. De var uenige om, hvorvidt de skulle tage Johannes Markus med på turen eller ej. Paulus var utilfreds med, at han havde svigtet dem, da de rejste fra Kypern til Pisidia på den første rejse. Barnabas, som var Markus' fætter, tog ham med, og Silas sluttede sig så til Paulus i stedet. Uenigheden afslører, at også apostlerne kun var mennesker. Men det interessante er naturligvis, at Gud vender denne uenighed til noget godt og til velsignelse, for det betød, at disse to vældig dygtige evangelister, Paulus og Barnabas, nu rejste til hver deres område, og evangeliet blev kun spredt endnu mere. Og den spredning skal vi følge, når vi følger Paulus på hans rejser herefter. Vi vender tilbage med smagsprøver fra Apostlenes Gerninger 16, 17 og 18 osv. ved følgende udgaver. Tak skal I have, fordi I lytter.